Goddag og velkommen i studiet. Så er vi nået til den 26. april 2016. Og det, jeg ville slutte lidt om i dag, det var, at efter mit podcast om frivillige kontra determinisme sidste gang, så var der noget, der slog mig. Noget, jeg ikke havde funderet over før. Som lige pludselig faldt ned i turbanen sådan... Det er jo meget skægt, synes jeg, når man sådan tænker over tingene, og der lige pludselig sådan, vupti, så kommer der et, der er lige nogle tråde, der bliver forbundet der, som ikke tidligere var forbundet, og som gav noget strøm i kredsløbet, som sparkede nogle nye tanker i gang. Og sådan mentalt er jeg sådan i gang med, eller sådan lidt on og off, men som jeg var lidt inde på omkring den menneskelige opførsel, hvad var jeg kaldt det tidligere, hvor jeg ligesom forbinder alle de her begreber, moral og rationalitet og intelligens og valg og så videre ind i en større helhed. At det er ligesom et sådan større billede, jeg sådan prøver at skabe i hovedet, tror jeg. Jeg kan ikke lade være, så jeg kan lige så godt. Så jeg lige skal sidde her og fortælle dig lidt om, det kan være, at du kan bruge det til noget også. Så, men det der dumpede ned, det var ligesom, jeg sad og tænkte på, du ved, det man kalder mening med livet. Og så tænkte jeg sådan, men mening med livet, det er jo sådan en meget fluffy størrelse. Altså, mening, hvad er det? Og så slog det mig jo, jamen, hvis man skulle sætte sig ned og så give en mere filosofisk videnskabelig forklaring på, hvad mening er i den sammenhæng, så er det jo netop determinisme. Det er jo netop determinisme. Det er jo netop, at der er nogle valg, der ligesom er foretaget. Altså alle, der er nogle valg, hvor alle valgmuligheder er kanaliseret ind i et valg. En valgmulighed, der vil blive effektueret. Altså at der er nogle bestemte ting, du vil gennemgå som menneske. Når du når dertil, så vil det ske nærmest, ikke? Altså, jeg kan ikke se det på anden måde, end at meningen, det er nogle forudbestemte ting, som man forventer skal ske. For ellers så kan man jo ikke snakke om, at det er mening. Altså, fordi hvis du har alle de her valgmuligheder, hvordan er det så en mening? At hvis ikke der i hvert fald er en eller anden form for afgrænsning af de valgmuligheder, du så måtte have i en eller anden given situation, sammenhæng. Så det er måske endda den kommer et stykke, en af de vigtigste grunde til, at folk har en hang til determinisme i en eller anden form. Ikke? Du har måske hørt nogen udtale, altså vendingen, som man jo tit hører, eller i hvert fald hører en gang imellem, at jeg tror, der er mere mellem himmel og jord. Og det er da ligesom at åbne op for, at der er nogle ting, som kan... Altså, hvor man kan proppe hele det her... Alle de her ting hen, som man måske ønsker skal eksistere, men som ingen andre kan bevise, så at sige, ikke? Altså, Gud og determinisme og hvad hedder det alt sammen, ikke? Og troen på det her eventyrsted, at det er det, der er medvirkende til, at man får en følelse af, at der er noget sted, hvor der er nogen, der ligesom sørger for, at man har en skæbne. Altså, man har en mening. Der er et sted, som man kunne tage hen og få en forklaring på, hvad meningen med livet er. Og det er, efter min mening, en deterministisk tankegang, at hvis man har behov for, at der er en mening, det vil sige, at der er nogle valg, der skal være taget for dig i forvejen. Og så det der med nogle valg, der skal tages for en i forvejen. Hvis vi accepterer den hypotese, om man så må sige, så kan jeg ikke lade være med at tænke staten ind i det også. Fordi staten har meget travlt med at sikre dig, at der er nogle bestemte handlinger, du foretager dig. Eller i hvert fald, der er nogen, du lader være med at foretage dig. Ikke? Hvis du gør det der, så bliver du skudt, for eksempel. Ikke? Underforstået, hvis du gør noget andet, hvor du ikke bliver skudt, så er det helt fint. Så er det okay, så det vil dem, der kalder sig staten, gerne have.
Så man kan, måske er det lidt langt ude, men måske kan man fabulere lidt om folks måske frygt for, at der ikke er nogen mening. Den her forkromede mening med livet. Hvad hedder udmyndter sig i, at man gerne vil have nogen, der så sørger for, at der er den her mening. Altså, at man ønsker, at der skal være nogen til at beslutte og sikre og alt muligt. Altså, jeg kan ikke lade være med at tænke den tanke i hvert fald, at der er en eller anden sammenhæng. Men det er altså lidt, det er lidt sygt. Det vil jeg godt medgive dig, hvis du synes det. Men et eller andet sted tror jeg, at der er nogle af de samme mekanismer i hjernen, som... Altså, meningen er jo også noget med, at man har noget fast at holde sig til. Ikke? Men, altså, mennesker er jo også meget sådan... De bliver i hvert fald tit og ofte sådan nogle vanedyr, som når først de har fundet noget, der virker, så bliver det uha. Så skal vi da ikke prøve noget nyt i hvert fald. Det ville da være skrækkeligt. Og så kan jeg godt lide, at den mening, man kan sige, de nu har fået påduttet, at den har de i hvert fald bevaret, ikke? Det kunne også godt være ubehageligt, hvis man fandt ud af, at der var en mening med livet, og det var noget helt andet end det, man gik og lavede til dagligt, ikke? Så der er vel også en interesse i, at man om ikke kan skubbe mening væk fra livet, men selv måske kreere den der mening. Altså, man vil gerne have, der en mening med livet, men man også godt selv bestemme, hvad det skal være. Så, og det er nogle gange det, som jeg tror, at også den der, at der er mere mellem himmel og jord, så kan man jo selv bestemme, hvad det er op mellem himmel og jord. Ikke? Man kan selv bestemme, det er enhjørninger, der flyver rundt og kaster guldstøv ned over dig, sådan, så du bliver, eller hvad det nu er for nogle mærkelige ting, man har lyst til at forestille sig, som giver mening for en, ikke? Så det var ligesom den insight, jeg synes, jeg fik, sådan lidt tilfældigt egentlig, men det umiddelbart synes jeg, det hænger meget godt sammen. Determinisme og mening med livet, det synes jeg er to meget ens størrelser. For den mening er der slet ikke. Der er ikke nogen mening med livet. Der er ikke nogen mening med livet. Fordi der er ikke nogen valg, der er taget for dig. Der er ikke nogen valg, der er taget for dig i forvejen. Alle valg skal du selv tage. Og det er også derfor, jeg snakker meget om det her med at vælge. Og snakker meget om moral. Fordi det er det, der er dit liv. Det er de valg, du tager. Det er det, der i sidste ende, hvis man skal være lidt sådan eftergivende over for mentaliteten og meningen med det. Meningen med livet er de valg, du tager. Der er ikke nogen valg, der er taget for dig forvejen. Meningen er, at du selv skal tage valget. Der er ikke noget, der er valgt for dig. Der er ikke noget, der er udstukket. Der er ikke nogen kurs, der er udstukket for dig. Du skal selv vælge. Og pointen er jo for som min kanal her, og for filosofer, som er retskaftende, at det gælder om at så tage det rigtige valg. Og ikke det, ikke det der, som staten synes, der er det rigtige. Eller din nabo synes, der er det rigtige. Eller din mor synes, der er det rigtige. Nej, det er, hvad du synes er rigtigt. Det er det, der er godt for dig. Det er det, der gør, at du bliver lykkelig. Og det er stadigvæk med forbehold for moral, selvfølgelig. Ikke? Fordi moral er den der nødstop, som du skal, hvor du skal udvikle din empati til at kunne se, at det her, det har altså konsekvens for andre mennesker, som forringer deres mulighed for at nå deres mål i livet. Ikke? Du forringer deres livskvalitet. Det kan godt være, du synes, det er okay, at du får børnepenge, eller du har gratis skoler, men så er der nogle andre mennesker et andet sted, som mister nogle muligheder for at udøve deres frihed. Ikke? Det kan godt være, du ikke kan se det, og du ikke får noget at vide om det til daglig, eller du mærker det, og de tænker måske ikke engang over det selv. Men det er da lige meget. Det er stadigvæk umoralsk. Og, hvad skal vi sige, brænde til andres udfoldelsesmuligheder
for selv at kunne få et gode. Så det er ligesom ideen i det, hvor jeg forsøger at kæde determinisme og det såkaldte mening med livet sammen. Så håber du kan bruge det til noget. Vi ses en anden gang.